Hey YouTube! Så er jeg tilbage, og jeg har en, der Jeg er hedder... ny. Ja, så har vi Gustav med. Han er ny. En af mine nye venner. Jeg er ny. Ja. Det ved de godt, Jonas. Nej, Gustav. Yeah. Jeg skal have shotgun, den der. Og ja, sådan en der. Og så stikker vi af. Ved du hvad? Jeg er ny. Øj, er du? Ja, det troede jeg overhovedet ikke. Nå, okay, det var den YouTube-video, vi ses en gang. Beskrivelsen af i... Ja, Jeg ved nede ikke, hvad under. jeg skal sige efter det. Det bliver nok bare lige den her runde først, som vi lige optager. Jeg vandt en stregpande. Jeg vil have pipebomb. Og der er en, der vil have benzintanken. Jeg har bare din yndlingsshotgun. Fucking yeah. 2 på et skud. Døde hun ikke? Hey, tunge. Okay, men det kan være... Lad os prøve at se, om vi kan sådan komme afsted så hurtigt vi kan og alt muligt. Ja. Efterlad alle de andre. Ja, den kan vi være ligeglade med. Kender dem ikke. Prøv... Altså, men bortset fra, hvor kæret, hun skylder mig en 20'er. Hey, jeg blev omringet. Fuck er du? Ja, jeg er kommet med nu. Ja, der Rytteren er der lige følger bagved. efter mig. Sådan lige bagved dig. Sådan en rigtig stalker. Ja. Hvorfor følger alle pigerne bare efter mig? Er jeg virkelig Ja, så men det er interessant? kun de grimme. Hey! Sorry! Han genoplever herinde. Okay. Bare studere hele Der er området. rigtig mange af de her hjertestarter rundt omkring. Kunne Der godt er blive en en smoker. Der ligger et nyt gevær her. Ja, over starten. Yes, så er vi den Jeg start. har aldrig fundet ud af, hvad forskellen er på de her to. Det er kun farven, eller så også noget med lasersigte, tror jeg. Den Fuck. ene er en pumpgun, den anden er en shotgun. Det er derfor. For eksempel, den jeg kører med, det er en shotgun. Okay, så der er jeg inde igen. Shit. Kæft, der er mange zombier. Use the stregepande. Jeg har ikke nogen sejpande. Jeg har en stregepande, så prøv at finde en, altså. Jeg vil hellere have en katana. Ah! Er dig, der har taget charge? Dude, help! Jeg prøver. Wow, vi er fucked allerede. Ja. Det gik fandme hurtigt. Ja. Der er kun mig tilbage. Kan jeg ikke lide. Og Du der kommer kan slet Johnny ikke ind. gå over og redde os, du ved. Vi er kun 10 cm væk fra dig. Ja, men der kom en hunter. Ja. Skyd den! Vi er fucked! Ja, vi har tabt. Vi har tabt. Det var den episode! Up. Vi prøver lige en gang til. Det bliver jeg skylder ved med, altså ellers bliver det for kort. Prøv en gang til. Ja. Og Maddie kommer nok også med i nogle af de andre afsnit af det. Vi kommer til at gøre det her i lang tid. Ja, og så kommer der også på et tidspunkt, hvor vi er på forskellige hold. Hvor Maddie måske... Der er min! Hva? Motherfucker! Tog hun et bat? Tog hun dit bat? Må jeg skyde den, hvis du har den i hånden? Kaboom! Åh! Au, lige. What the fuck? Ja, men have tingene, der ligger... Au! Hvem er det, Hvorfor venter du ikke til hende er væk? Holy shit, der er mange! Jeg er bare beskyttet af ilden. Aha. Jeg løber! Fuck, jeg løber bare ud igennem det hele med en håndpistol. Nej, jeg glemte at tage min stegepande. Der ligger ikke nogen stegepande derinde. Nej, men det ligger svært. Hvad? Ja. Ej, lort, der er et sværd derinde. Der lå et svært. Jeg overså den. Ej. Kan du slet ikke se noget som helst? Ej, jeg kunne ikke se den. Det gik for hurtigt.
er der også et Og sværd? hey, Ilamo. Ja. Du tager ikke den der, ellers dræber jeg dig. Det gjorde han. Han tog den. Nej, bare roligt, det gjorde han ikke. Herover. Nå, det har du så. Jeg har ild. En dybde. Jeg har noget for ildskud. Ja, jeg har en pipebomb. Jeg tror lige, det var en stegepande. Hvordan okay, Måske jeg skulle tager... jeg have brugt den her sidste Nu når runde. jeg siger det højt, ikke, så tænker jeg, hvordan fuck en gren lignende stegepande. Hey, der ligger nogle flere specialskud. Pipe bomb. Jeg tror, jeg skulle have brugt min pipebomb sidste runde. Ja. Lad os komme dernede af. Fuck, jeg har allerede set Dan Charger. Charger. Jeg kommer løbende. Motorsav. De gode ting. Skynd dig herover, der er en økse på væggen. Nej, han tog kniven. Hvor er Det er der er en økse herover. fedt. Øksen er meget bedre. Nej, katana er bedst. Men Ja, det ved jeg godt. øksen kan også bruges. Men øksen er meget bedre end kniven. Det var ikke en kniv, det der. Det var sådan en junglesvær. Ja, sådan en junglesvært. Der, Jeg man tror, kan det faktisk hedder- godt få en det- kniv. En machete hedder det. Ja, en machete. Machete. Fucking pipe bomb! Gå efter den, Fucking drenge! shit, jeg kan bare... Wow. Jeg er i gang med at skyde den. Fuck af! Fuck! Ja, min mus er stok. Min mus er stok. Sådan der. Fuck. Kommer jeg lige over herover. Skal der op her? Ja, jeg er omringet. Jeg cutter mig vej igennem junglen. Løb væk, mand. Løb væk. Molotov. Molotov, det var fucking dumt, det der. Jeg er ikke glad. Molotov. Okay. Jeg har sikkert dræbt en af vores teammates. Nej. Jeg kan godt bruge snart noget. Jeg er næsten Seriøst, behøver du være så langsom? Ej, jeg Okay, røg ned. derude. Skøn jer ind, skøn jer ind, skøn jer ind. Jeg røg ned. Ikke efterlad mig. Det har jeg aldrig tænkt mig. Hey! Yes. Nej, hjælp mig op. Hjælp mig op. Ja, tak. Hvor svært kan det være at holde E-knappen inde? Han skudt hende ned. Ej, det er min... Fucking idiot! Ja. Altså, helt ærligt. Det kan du fucking gøre på båden, din... Ej, altså. Jamen, det var også irriterende, at han skød. Jeg hader de her NPC's. Lad os sætte og slappe lidt af. Du har en cocktail. Nej, nej, undskyld. Jeg har simpelthen glemt kagen. Dit monster! Kvinder, børn og kage først. Jeg glemte Hvor det. svært er det at huske? Undskyld. Undskyld, jeg skammer mig. Hvorfor har I skudt hende ned igen? Ej, det mener du fucking ikke, din Nej, bitch. Jockey. I'm so scared. It's okay. It's okay, my child. We can get through it together. Jamen, jeg er bange, fordi jeg glemte With kagen. with a chicken sandwich. Nej, jeg glemte ikke kagen. Jeg kom til at spise den. Jeg har aldrig mere været mere tiltrækket af det. Jeg kom til at... Undskyld, jeg kommer altså til at spise kagen. Fuck. Jamen, den Ved du så ikke, at lækker der ud. er sikker om sådan noget, ikke? Hvad? Hvis man spiser kage, så del det. Undskyld. Ellers så lad være med at tage det med, ikke? Jamen, Altså, det er meningen, det der var er kun- en masse andre, skal Hallo, i det mindste var overholde det kun en det. stor Det lavkage. kan jeg ikke. Det var kun en stor lavkage. Fucking! Det var en stor lavkage. Ja, men dyden skyder på ham. Ja, for at bruge sin healing. Så mindst kun en stor lavkage, jeg brugte, ikke? Ja, shit, min. Det var bare en stor lavkage. Okay. Jeg spiste kun Det en bliver helt for stor meget, lavkage. mand. Det bliver for meget. Undskyld, jeg Det er spiste som om, der var noget pis godt heroppe. Jeg har bare glemt, hvad det var. der var... Oh fuck, witch! Fuck. Sluk lyset. Løb væk fra den.
Jeg har ikke engang lys på. Au! Ej, din idiot! Fuck, er du gang i? Altså hun lavede om, fordi da jeg startede, der skulle man bare ikke lys på hende. Wow, jeg nåede virkelig bare, at skal have en lille smule af den der. Jeg vil have min... Jeg vil have en ny pumpgun. Jeg vil have en ny shotgun. Så løber jeg. Ah! Okay. Ned. Fuck, man! Hey, der ligger egentlig en Ej, granatlån. væk. Den der var bombe var lige ved at springe mig i luften. Det var virkelig surrøv, det der. Hey, der ligger en sniper her. Jeg har sniperen. Åh, dejligt. Tør på mig. Bare fordi jeg er tyk, så er jeg ikke ondt med. Det har jeg da heller aldrig sagt. Jeg har aldrig sagt på det. Svin. Son of a bitch. Min! Hey, der er en, der ringer til mig. Fuck. Jeg må... Jeg tænker mig at aktivere, you son of a bitch. Nej, jeg tager sgu ikke den. Undskyld, at I kan høre min Jeg skærm. får ham derop. Jeg skal nok huske at slukke. Jeg skyder os. Son of a bitch. Bitch! Jamen, jeg har en Okay, sniper. så bitch fighter vi ham. Kom så. Nej, jeg løber bare videre. Hey, jeg har fundet din snipen! The stipend is better! Ja. Use it! Hvordan siger man egentlig stipend på engelsk? Det ved jeg ikke. Det er bedste i Ah, verden. tank! Shit! Hvorfor går der altid ild i mig? Au, tank, Der er tank! vand over det hele, men der går stadigvæk ild i mig. Hallo, jeg kan ikke lide det, jeg var imod. Jeg var imod Det tank. er fucking uretfærdigt, det her. Jeg rørte ikke engang den tank. Shit, den er stadig. Så står bitchet bare Ja, og nu skyder har jeg på mig. chancen. Jeg skyder den af fjæs. Bitchet derovre står bare og skyder på mig. Så stoppede den person med at ringe. Bitchet står bare og skyder. Ja, vi har tabt. Nej, vi er. Kom så. Okay, ja, men jeg har et bitch, der står og skyder på mig hele tiden. Jeg er nærmest lyst til at kigge ham der creep, fordi jeg hjælper ikke. Han skyder også bare. Kommer du ikke lige over og hjælpe mig? Ja. Thanks. Ej, det er fucking røvhul. Nu dræber jeg ham. Jeg dræber ham fucking meget. Yeah! Så lader vi ham være. Lige ved. Hele dig. Men vi kan ikke bare efterlade ham. Jo, bare Lige efterlad. med ansigtet. Ja, jeg hjælper. Okay, det det er er nogle piller. fedt. Og jeg løber med Ren Raquel. med drenge. Hey, der er safe house. Vi har Safe faktisk tæt på. house. Ja. Kill me noob. Yep. Medic. Har du sagt ja? Nej. Woo! Der, Nå, det tillykke! Det her var Der så var et ingen, der afsnit. kunne lide ham. Det var vores første afsnit. Og det var faktisk Nå, så hans er det første mig. afsnit. Shit! Så, She's shooting me! vi ses. She's shooting. Hey. Gustav, sig farvel. Ja. Sig farvel til YouTube, Gustav. Farvel til YouTube, Gustav. Okay, hey.